Og blot 5 minutter senere var der igen fare på færre i Esbjergs forsvarsfelt. Posbæk kunne ikke finde nogen at aflevere til, og hvad skal man så gøre? Tjekken sparkede på mål, og øgede føringen til 2-0. Energisk og optimistisk gennembrud af den solide højreback, der for anden kamp i træk kom på måltavlen. Sæsonmål nummer 3 i alt. Men nu trak det op til endnu en udebanescoring. Og den kom efter 71 minutter. Frispark til FCK. Det tog Martin Wiengaard så kærligt af. 2-0 til FCK til stor jubel for holdkammeraterne, der overfaldt målscoreren. Fin sparketeknik af den tidligere Esbjerg-spiller, der gjorde det grumme ved sin gamle klub. Men efter 38 minutter skete der så for alvor noget. Santin sendte i dybden, hurtige fødder, god træk og så en sikker afslutning. FCK foran med 1-0. Femte gang Santin scorede mod Esbjerg, som dermed er den klub, han har scoret mod flest gange. Han er mere vild med dansen. Det er fodbold, det her i hvert fald. Gislason med en skudmulighed, den bliver rettet af, og så suser den ind i netmaskerne. Super scoring af Roy Gislason, der har udstrålet al den optimisme, som de har savnet. Så vi lige så i farten, var det Mitsukele, som der bliver ramt der. Så spørgsmålet er, om Frederik Rønner, han ikke havde pillet den, hvis det var, at den ikke lige rammer Mitsukele. Og da den rammer Mitsukele, ja, så kan vi i hvert fald ikke klandre Frederik Rønner for den her. Det er jo klart, at Esbjerg gerne vil have trukket tempoet lidt ud, hvor de er i boldbesiddelse. Zuma, god bryststemning, og perfekt afslutning fra Sebastian Zuma. En fremragende retningsbestemt bryststemning, den der. Og fremragende afslutning. For der er så meget klasse over topholdet. Se det illustreret her. Thomas Delaney til Cesar Santin. Sublimt. Fremragende scoring af FC København. Klart, klart, ufortjent. Lars Jakobsen ind til Albæk. Det er et verdensklassemål. Et fantastisk indlæg fra Lars Jakobsen. Og så kommer han bare løbende fra en dyb position og flugter den behersket. Prøv lige at se, hvor passivt det er. Ikke? Det er næsten ligesom, vi sidder her og kigger på indlægget. Sådan virker det også, som om Esbjerg spiller gør her. Det er et utroligt fremragende flot mål. Se, han må jo ikke stå så fri der. Ind i strafbarfeltet med inderside. Men det er flot. Bestemt flot. Junior hopper over Gilsen Aarstrand, og der er så Sjonko i friløbet. Sjonko kan få den tænde over. Lars Winter, så fører FCK 1-0. Glimrende teknisk detalje af Sjonko. Ja, det er Oscar Winter, og så er han løbet. Klasse mål, og godt taget med over Lars Winter der. Ja, Viborg Sjonko. Ja, vi har selvfølgelig forklaring på, at han ikke har scoret 4-2 ligakampe for FC København, hvis han ikke får scoret hjem. Det er der, der er! Posbæk! Se, hvor glade de er nede omkring bænken og også inde på banen selvfølgelig blandt publikum. De holder alligevel liv i det, FC København. Flot hug, og selvfølgelig er det fortjent. Og Posbæk, som havde lagt op til den store chance til Ilsen. Det er ham, der igen får pladsen derover, løber rigtigt, kommer optimistisk med frem og får afsluttet helt fantastisk. Så ja, den her kamp ender ikke på, om man er mere eller mindre positiv omkring FC Københavns deltagelse i Champions League. Jeg er sikker på, at de skal nok komme op på det niveau. Og Nordstrand er Hutchinson, og det er Nordstrand. Fantastisk mål, som han får scoret. Han følte nok, han skyldte en, og jeg skal love for, at han har fået betalt den tilbage. Morten Nordstrand efter opbrænderen for før. Fremragende mål, Ståle Solbakken griner 5-2 til FC København. Sikken scoring. Men det er altså, så kan man være stor, man kan være lille, man kan det nærmest være det hele, men prøv lige at se et aftræk den her. Det er jo flere typer mål, han laver. Først var det med hovedet, men prøv at se her. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.